Velkommen til sidste draft i 2020. Lad os håbe, vi kan lukke af på et brag. Draft til Glory episode nummer 13. I kan se coinsene, de ser lige godt 70.000. Ja, det er min fejl. Jeg har glemt simpelthen at liste, sidst jeg fik draften spillet færdig, men jeg bygger draften nu, så går jeg i seng, fordi jeg er træt. Så spiller jeg den i morgen, men inden jeg spiller draften, så viser jeg så lige, hvor mange coins vi har. Bare lige så I har en idé, inden vi spiller draft. Men inden vi laver draften, der kan I ikke se, hvor meget vi har tjent. Så det var lidt en fejl fra min side med sådan det. En fejl sidste episode, det var tab finalen, hvis jeg husker rigtigt. Ellers synes jeg, vi gør det okay. Men de magiske 100.000, der er lang vej op. Så har vi ikke sagt for meget. Der er gode formationer. Der er en fi... Altså, jeg ser... Okay, der er basically 4-4-2 to gange. Skal det så være flad eller balanceret? Jeg tror, vi købte balanceret sidste gang, vi brugte den, hvornår det anden var. Og jeg det gør det i den sidste episode. Vi tager en flad 4-4-2, for det er CM. Det er lidt mere offensivt, det er lidt mere exciting. Skal vi se for en Hachi, som skulle spille en af pladserne. Så det er ikke meget for. Men ja, sådan er bare ikke så sjovt alligevel. Så vil jeg hellere bruge Hachi, og så potentielt bare smide mig ved angrebet. Han er ikke den langsomste i verden. Så vi tager Hachi til at fylde en af midtbanepladserne, og vi er angrebet. Han er godt nok tilbage. Baggio, nogen kalder ham Baggio. Jeg ved ikke rigtig, om jeg udtaler det forkert. Men jeg ved, Ronaldo er der. Så jeg tænker, vi tager ham, og så har vi ham til carry. Sammen med... Nu har jeg prøvet ham en gang. Han ser sindssyg ud. Det var ikke draft, dog. Og folk kan overraske positivt i draft. Jeg pakkede jo det her Ribbage-kort på min main account. Han var ikke så god, som jeg håbede på. Meget tung. Men det kan være, han er bedre i draft game mode. Det har vi jo set før, at folk er bedre her, end det normale. Er det en Gossens for at køre fuldt ud på det her Premier League sag? Det kunne det godt blive. Vi snupper ham videre på midtbanen her. Det er jo så ikke så godt. Bare snuppe ind fra Spanien og gå videre. Højre midt. Jeg tænker sag A. Og ikke lige Ashley Young, jeg tænkte. Okay, Lazarte han går også an. Det er okay, at en sag A draft for første gang. Det har vi ikke prøvet at bygge før. Men vi har prøvet at bygge mange dårlige draft, og den her er godt. Kunne være på vej til at blive en af dem. Der er dog Ronaldo, så det er sådan set okay. Det var det langsomste udvalg af et forsvar, jeg nogensinde har set. Det kunne jo legit ikke blive langsomt. Jeg har ikke lyst til at tage nogen af dem. Jeg tager bare Bonucci. I guess. Videre. Lidt mere pace, tak. 33. 49. Jeg kan ikke. Okay. Interessant hold indtil videre. Det kunne være bedre. Her får vi en Bruno Pérez. Det er der trods alt noget. Han er dog høj lav, så det bliver en offensiv draft, men fint, vi går med det og håber, at det kan give lidt succes. Det er en meget anderledes draft i forhold til, hvad jeg havde håbet på. For som helst ingen målmænd, der linker til nogen af dem. Det kører, det kører rigtig, rigtig godt. Snupper Nesma Pacheco i tilfælde, at rammer os eller andet. Nu må vi se, startopstilling. Ronaldo er godkendt, resten er ikke. Så godkendt. Det må være et godt link. Der er det også. Plus 9. Skønt. Diallo har lidt kemi. Okay. Sergio Roberto. Chilwell. Det er ikke verdens bedste spiller, hvis han vælter i lige pt. Det vil godt nok være synd at sige. Theo, skal han ind noget fransk? Det er vi nok næsten tvunget til at fyre ham ind der. Videre. Vi skal snart have noget, der har lidt pace. Jordi Alba har pace. De ligger der hurtigere. Han linker ikke så meget. Alderwell. Alexandro kunne linke til Gossens. Og... Er det ham, vi tager? Vi sagde jo, vi skulle køre noget sag. Lad os prøve at tage ham. Bare, det er bedre end Moreno. Ham skal vi ikke bruge. Det er simpelthen ikke mulighed. Så kom der lidt spice ind på midtbanen. Pogba kunne godt spille en CM, fordi han er bedre end mænd, der ligger derinde. Ja, vi snupper en Paul. Igen, heller ikke verdens hurtigste. Men får der trods alt 7 kamp. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi egentlig skal håbe på at få. Ronaldo er vel måske bedre. Link er ikke bedre. Er Berete meget bedre end vores venstre kant? Nok ikke. Tager vi ham. Ja, det gør vi da. Sådan en Neymar, der lige kunne hjælpe ud. Sådan en eller anden sindssyg midtbanespiller. Og Salah kunne godt være manden. For ham kan jeg faktisk rigtig, rigtig godt lide. Jeg synes virkelig, han er god i år. Jeg ved ikke, hvorfor han er god, men det er han bare. Der er ikke nogen, der linker sådan rigtigt alligevel. Derfor så kan vi gøre, hvad vi føler for. Indskift manden for kickoff. Og så har skud og aflevering. Det er simpelthen ikke godt nok til, at jeg kan tage ham. Så vi snupper Salah, selvom der var en Di Maria. Men ham har vi taget lidt for meget. Theo. Ja, det er perfekt. Det er legit den perfekte venstreback, uden han har et bedre kort, men han har en 86 inform. Men ellers, så er det godt. En god ish midterforsvar kunne være rimelig lækker lige nu. For Vardy, skulle vi bruge noget pace, så er han okay. Kom der bare en god midterforsvar. Mané er bedre end Gossens. Partey er nok nødvendig, som at spare til.
Jeg hader at sige det, men jeg tror meget, han er nødvendig. Den midtbane af Hadji og Pogba, det bliver ikke mulighed. Jeg tror endda, jeg skal udskifte Hadji, for at være helt ærlig. Der er ikke noget defensivt. Og vi har allerede offensive spillere. Vi har en målmand, ikke en god en. Jeg snupper Thomas Partey. Og så må vi se, andre offensive spillere, der ligger og kommer pynt. Okay, perfekt. Nu fortryder jeg ikke valget. Vi fik Neymar. Okay, så Ronaldo Neymar. Det er okay. Vi får simpelthen også en Mané igen. Vi mangler da ikke nogen. Leno, kan han link? Nej. Vi får så dog ikke den der sådan gode centerback, eller gode målmand, desværre. Men vi får en Konate, som vil vel, ja, som kemimæssigt simpelthen giver fuld kæm. Eller får fuld kæm, fordi han er samme liga som Theo. Hvad mener jeg, Theo? Lucas. Ja, han er ikke samme liga som Theo. Også forvirrende, jeg har begge Hernandez-brødrene. Og sygt, de ikke har grønt link mellem sig. De er til på, de er tvillinger, eller ikke tvillinger, brødre. Nu er jeg forvirret. Det mener jeg, de er. Men hvis man møder lige det her ind, ser lige, hvad jeg gør med holdet, og så er vi tilbage med 3, 2, 1, nu. Okay, jeg troede ikke, den kunne reddes, men jeg synes alt i alt, jeg fik den reddet rimelig godt. Jeg starter med det, jeg starter par til, Kimi falder lidt på, ja, Teo er det så, men det er lige meget. Vi smider nok Neymar ind i stedet for Rebic, og Salah ind i stedet for Baretti. Det kan være, at jeg venter lidt med Neymar, bare for at se, hvad Rebic han egentlig kan. Det kan være, at jeg slet ikke pauser for kickoff. Så har jeg dem også til lidt længere tid, sådan med god energi. Giver dem sådan en halv time, måske en halv leg. Bare lige for at få prøvet det her Rebic-call an i draft, fordi statsene er jo gode. Altså, han burde virkelig være en maskine. Det burde du ikke, men jeg giver ham chancen. Og så har vi Salah ude på højkanten, Neymar bliver angrebet. Og så er det solidt hold. Forsvaret er ikke verdensklasse, men det kan vel noget. Målmanden, jeg håber, han har hænder, det finder vi ud af. Det er draften, jeg gør tilfreds. Det er episode 13, det sidste draft i 2020. Jeg sagde, vi skulle slå det med brag. Lad os håbe, det kan ske. Og jeg mener ikke sådan et brag. Vi bare starter en draft og bare eksploderer ud af første runde. Det var ikke det, jeg mente. Jeg mente at vinde den. Håber. Jeg ved det ikke. Nu må vi se. Og inden vi hopper ind i første runde, jeg lod det starten af episoden, fordi jeg var lidt glemsom, men jeg fik altså listet de her ting, og de er solgt, og ja, I kan se, at vi tjener ca. 13.000 coins, fordi vi startede på 69, og nu er vi så nede på 67, efter at have så brugt 15.000 tilbage på 67. Så det er rygen finale, så forventer jeg ingenting, og 13.000 bedre end forventet. Så nu er det ind, første kamp. Ja, hold, det kunne være bedre, vi får en god start, så kan du ikke bede om mere jo. Et lidt medhold, og vores offensiv ser varm ud, trøjen. Til stedet var mod den der face-trøje. Mané får en god start her. Rebic får en god start. Jeg tror faktisk, det er to assist, fordi Mané sparker den her til 2-0. Og så min modstander sådan, nah, så føler han ikke lige mere for det. Så han får quittet her efter cirka 8 minutter. Og så er vi videre til anden runde, hvor niveauet, det steg. Intensiteten, den steg. Og jeg skal love for holdet, det steg. Altså nærmest det perfekte angreb. Det perfekte forsvar. Målmanden, der sætter han lige Courtois ind fra kickoff, og ved ikke om han indskifter i midtbanen, men stadig De Bruyne var god. Og direkte fra kickoff, så kan jeg godt mærke, okay, han er god. Og mit forsvar, det er ikke så godt, han sparker sig forbi, men han kunne bare løbe, og han kunne godt lide at løbe. Og det er også fair, vi kæmper og står godt tilbage her. Rebic, god bridge, finder Mané. Jeg simpelthen ikke ved, hvordan han nærmest sparker halv forbi bolden, og derfor ikke foran, desværre. Rebic igen på bolden, kigger op, kan lige finde Ronaldo med en god bridge, Ronaldo igennem. Og så ved jeg ikke hvorfor, men jeg gik ud fra, at jeg bare kunne ballrolle den udenom. Det kunne jeg ikke, og ja, så sker der det. Han skulle være glad for, at han bare kunne gøre, at han kan bare sende Mbappe. Han er simpelthen for god, han er for hurtig, et forsvar for langsomt. Og hvis det ikke var bevis nok, så tænker jeg, at det her er meget godt bevis på, at mit forsvar simpelthen ikke kunne følge med Mbappe. Og efter 20 minutter er vi bagud 2-0, og jeg begyndte at blive sådan lidt nervøs, men jeg tænkte, okay, vi kæmper os tilbage. Jørgen Spark, den burde ikke blive farlig. Keeperen, nu er den farlig. Jeg ved simpelthen, jeg ved godt, han er sådan non-rare 77 rated, men hvad laver man? Så nu er vi lige pludselig bagud 3-0 i anden runde, jeg kunne godt mærke, at han var god. Og han var meget, meget tålmodig i hans spil. Han havde overhovedet ikke rigtig travlt, og han ventede egentlig meget ofte på, at jeg, det er derfor jeg har boldbesiddelse, så han kunne stå lavt, og så netop køre kontra. Så vi måtte jo bare prøve at se, om vi kunne få noget ud af det, og vi får altså indskiftet Neymar for anden halvleg. Han skulle nok have spillet kampen. Det kom han altså ikke til. God chance til Mané, og så er der forskel på hans 77 rated keeper, og 89, eller 88, eller hvad han end er, Courtois. Så stadig 3-1, en halv time tilbage, og så kom jeg endelig igennem det forsvar, fordi det var bare en kinesisk mur, stå dybt, og så køre kontra. Men det der så også var problemet, det var, at jeg sagde, at han var tålmodig. Og jeg håber, I tror på mig, fordi jeg svæver, vi er ikke til VM. Vi spiller en anden runde af en draft.
Jeg kunne simpelthen ikke få bolden fra ham. Og når jeg så gjorde, så var det umuligt at komme igennem dernede. Så det her, det var hvad anden halvleg sådan nogenlunde kunne bestå af. Og så kan jeg godt se, så har jeg bare fyret alle folk frem. Og så, når jeg endelig får den, så mister han så. Og så kan han så køre kontra, fordi han så bare for sjov nok er hurtigere. Så det var sådan lidt den perfekte taktiske plan, der gjorde, at det blev svært for os at vinde kampen. Men mindre jeg var tålmodig nok her til endelig at kunne komme igennem muren og lave de rigtige skill moves og foretage de rigtige beslutninger. Men han var samtidig en dygtig FIFA-spiller, der vil vinde kampen mere end mig, selvfølgelig, med det der spillestil, taløje. Men han var også god nok til at lukke mig ned, når jeg så endelig havde mine chancer. Så vi ryger desværre i anden runde, og sidste draft i 2020 kunne godt være gået bedre, men sådan er det. Jeg gjorde mit bedste, det var ikke nok. Set i bagspejlet skulle Neymar måske have spillet fra starten af. Jeg skulle måske ikke have presset så meget op og bare give ham mulighed for at bare kunne køre de der kontra, men så ved jeg det nu. Vi taber anden runde. Lad os se, om EA har nogle gode rewards til os. Et af de sidste rewards i 2020. Så ja, det er ikke optimalt at ryge i anden runde. Den var svær at vinde. Lad os bare sige, at han vil i hvert fald vinde den mere end mig. Men ja, det kan være, der lige pludselig er held i at ryge i anden runde. Der tror jeg aldrig nogensinde, vi rådede før. Med de packs, så er det nok en rimelig god ting. Jeg håbede, vi kunne slå 22 af på et brag. Det gør vi nok ikke. Vi er faktisk begyndt at tage et coin-tab her for tiden. Det er ikke så godt. Her skal ligge i 3 packs, cirka 15.000, før vi går i 0. Hvor realistisk er det? Wait, der er ikke Ryan første. Så umiddelbart knap så realistisk. Men jeg vil sige tusind tak, fordi I har sat med og støttet med i løbet af 2020 på Draft til Glory. Jeg kan ikke huske, hvilket logo vi har nu. Jeg tror, det er Holland. Det er stadion tema, nevermind. Det gider jeg ikke have. Jeg tror, det er logo. Okay, let's go. Vi hæver lige en cam til CM. Det er lige 5.000. Måske kan det lade sig gøre. Men ja, 2020 Draft to Glory. Vi kørte den utrolig langt ud i FIFA 20 faktisk, og I stod med i lang tid, støttede godt med. Vi kørte den nu i FIFA 21. Der er stadig god støtte. I ser stadig med. Det er fedt. Jeg sætter pris på det. Og en 82 rated. Ja, det er jo nærmest det samme som at vinde draften, så det er jo fint. Jeg håber selvfølgelig, at 2021 også skal byde på en masse bangers. Hvis der er nogen af jer, der bruger orange farver, som den her. Der står godt nok koralblå, men stadig. Hvis I bare bruger farver i stedet for standardfarven, så er I mærkelige. Det er simpelthen, det er så forvirrende at kigge på. For et par år siden i Draft to Glory, der gik vi herfra med Lionel Messi. Sidste år, der gik vi herfra med, det ved jeg, hvad endte vi på, sådan 500k eller sådan noget. Det kan godt være, det bliver det i år. Det ved jeg jo ikke. Vi har ikke bare ikke pakket noget endnu. Får en Politiano. Det er sådan set okay. Ja, Politiano, Bruma, Mustafi. Ja. Det er udmærket. For at ryge i anden runde, synes jeg faktisk, vi tjente okay med coins. Så jeg ikke, vi gik i profit, men det kunne måske godt være. Så ja, vi spillede en draft. Vi prøvede at score nogle mål, have det sjovt. Anden kamp desværre blev allerede til en verdensmesterskabsfinale. Aldrig prøvet noget lignende i hverken i en draft, men heller ikke, især ikke i anden runde. Men jeg håber, at han går hele vejen. Det betød meget for ham, og det er også fair nok. Det vigtigste for mig, det er, at vi har det sjovt, I har det sjovt, og vi tjener lidt coins, og jeg føler, vi tjener lige så meget, som hvis vi havde vundet. Bare fordi vi fik den der cam til CM. Det var IC5K jo. Så tusind tak, fordi I så med på Draft to Glory i FIFA 20. Hvis I kan lide den, smid et like. FIFA 20 har ikke været frem, eller FIFA 20 er der ikke fremragende. 2020 har ikke været fremragende. Men Draft to Glory, hvis I synes, det er fremragende, trods alt, at det lige hjælper jer igennem FIFA, eller ikke blot FIFA 21, men også bare 2020. Smid et stort like på videoen, subscribe, hvis I er nye, og ses vi igen næste gang. Hej hej.